Hej, tyr! Så blev det i maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, den er til tyr, sol, måne og ascendant. Og som jeg plejer at sige, vil jeg altid anbefale dig at se din måne og ascendant-tegn, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale dig at gå tilbage til mig sidste år og se, om, om dit budskab eventuelt er at finde der. Det vil det nogle gange være. Vi er alle sammen født forskellige årstal på forskellige tidspunkter, og, derfor er det forskelligt, hvor vi er henne i vores udvikling. Så når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal komme i gang med din, med din læsning. Der er, der er altså noget... Der ikke er gået som forventet. Jeg starter altså lige med de øh, mindre gode ting først. Tre, øh, tre svær er noget sårbart. Det kommer uventet. Det kommer virkelig virkelig uventet. Øh, fordi du har altså også fået The Tower, så, så der er et, øh, ja, ja altså enten er du, øh, er du er du blevet fyret eller også er du øh, øh, er du blevet, øh, er du blevet dumpet? i et partnerskab, et parforhold, en, øh, det, det korte er det lange, så det er i hvert fald skuffelse, det svige, det smerte, det er noget, der gør ondt. Og, øh, og, det, og det kommer uventet, og det kommer øh, meget pludseligt. Altså ligesom når, når tæppet bliver revet væk under en, og man, og man står der og tænker, what the fuck? Altså, hvad, hvad skete der der? Øh, så det er... Øh, og faktisk har jeg den her fornemmelse, selvom det er maj måned, øh, så har jeg en fornemmelse af, at det er sket i april. Men, øh, øh, men det er i maj måned, du giver slip for, øh, for de her energier. Øh, den her eksplosion, altså, for det fylder enormt meget ind i dig. Det, øh, det giver usikkerhed, og det er, det er så, øh, så det hele, det ramler ned over over ørerne øh, på dig. Sådan føles det i hvert fald i en i en stund og det nu nu lyder det frygtelig negativt og det er det er det på ingen måder fordi maj måned er sådan en smuk måned fordi det er måneden hvor du rejser dig det er det er måneden, hvor du ser lyst på det på det hele igen. Jeg skal lige se. Øh, jeg tænker, at vi skal have fat i det her kort, øh, fordi du har fået solkortet og solkortet kommer med glæde, harmoni og lykke. Ligesom når vi stiller os ud i solen og tager imod solens dejlige stråler, så kan du mærke hvordan hvordan huden bliver varmet op og hvordan du får gløden tilbage i, øh, i huden ind i dit hjerte, i dit indre. Øh, det er det solen kommer med. Så vid, at selvom energierne er lidt tunge til at starte med, så er der, så er der, virkelig, så er der virkelig bedring til dig. Du har også fået bærenes konge. Bærenes konge, han kommer med kreative løsninger. Han, han kommer med hygge med familien. En, en, en skovtur om søndagen med familien, hvor, hvor han har pakket øh, øh, madkurven. Han er, øh, er familiens master, altså så familien er virkelig i førersædet her i øh, i maj måned. Øhm. Der bliver rigtig meget fokus på familien, og der bliver rigtig meget fokus på at, øh, at hygge og øh, at lave nogle ting sammen. Om det er en tur i, øh, i suge eller en god tur ved stranden, øh, det er ikke så vigtigt. Det væsentlige er bare at fællesskabet. Øh, hygge i haven, øh, men, men, men fællesskab som, øh, som familie. Det her med at, at, at tage, tage ansvar. Der er altså også noget med en beslutning, der skal træffes. To svære, øh, på kortet kan du næsten mærke, den her modstand. Den her øh, følelse af, at jeg, jeg vil bare ikke det her. Øhm, jeg har også lyst til at sige, at det er på tide, der bliver sat et kryds i kalenderen, for der skal tages nogle beslutninger. Der skal tages nogle beslutninger, øh, som er svære at træffe. Øh, når vi har svært, svært handler om, om at, at, ja, at håndtere det der er svært, men det handler også om vores forsvarsmekanismer. Og dine forsvarsmekanismer har den grad op og kører øh, ovenpå på det svigt, som der, som der ligger, ligger, ligger bag, øh, som der ligger bag dig. Øh, men, men, det, men det handler også rigtig meget om, at nu, nu skal du tage beslutning om at lade det ligge. Altså, Uanset hvor smertefuld det har været, nu skal du give dig selv fri. Øhm, og hvis, hvis hvis det hvis det strider så meget imod, når jeg siger det, øhm, så sæt en en et kryds i kalenderen den, fra den her dag af. Øh, der, der giver du slip. Men, men, men så har du lige et par dage endnu til at løbe på øh, øh, inden at, at, øh, at du giver dig helt, helt fri. Der er der er altså også positive overraskelser i i vente, fordi du har øh, du har fået ehm øh, sværenes rider. Sværenes rider, han går på opdagelse. Og så finder han noget, og han bliver og han bliver lykkelig og han bliver og han bliver glad. Så, øh, så du skal altså øh, på opdagelse. For nogen handler der om at gå på opdagelse inde i dig selv. Apropos den her beslutning øh, så handler det om at gå på opdagelse inde i dig selv. For andre handler det om at, øh, at gå på opdagelse ude i verden, altså ude i naturen. Øh, Melde sig til nogle nye kurser. tage tag nye, tag nye chancer, nye risiko, nye risici. Øh, men at være lidt modig. Gør noget andet end det, du plejer at gøre hvad hedder det gå ud og klatre i træer sammen med, sammen med ungerne eller øh, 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 træn op til en maraton eller men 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 se tingene i et andet perspektiv fordi, øh, fordi du trænger i den grad til noget luftforandring. Så har du fået kortet det Emperor. det Emperor er forretningsmanden øh, men han er også den her selvsikre øh, herre som stoler på sig selv og sit indre. Så lyt til dit indre. Hvad fortæller din intuition dig? Hvad fortæller din mavefornemmelse, din mavefornemmelse dig? Og hvad er det rigtige for dig? Hvilken retning bør du gå i hele den her proces, som du genfinder lige nu? Og, og, og selvom at det er en smertefuld periode, og det har været en smertefuld periode, så ser jeg altså, at du i den grad finder styrken inde i dig selv og dit selvværd igen. Det har været en hård tid. Men, men du, du finder nye veje. Du finder nye veje, og du får rækt hånden ud til en masse mennesker, og det hjælper dig til at hjælpe dig selv. Og, og der er altså også noget med nogle kontrakter. Der er noget med noget papirarbejde, der skal, der skal ordnes og, og på plads. Måske du skal sælge din bolig. Øh, øh, der fornemmer jeg altså også, at, øh, at det, kommer, det kommer der også på, på plads her i, i maj måned. Øh, to mønter, så en beslutning der også skal træffes om, om din økonomi, omkring din, din uddannelse, dit arbejde, din boligsituation. <laughs> skal jeg sælge min bolig? Skal jeg, øh, skal jeg flytte til en ny bolig? Skal jeg, øh, øh, skal jeg måske finde et andet sted at, øh, at bo, så jeg kan få sparet penge op til den her jordomrejse, jeg gerne vil på? Eller øh, you name it. Men, men to mønter handler om at, at træffe en beslutning, som positivt øh, booster dig øh, rent økonomisk. Så hvad er det for en beslutning, der skal træffes? ofte når vi står med de to mønter så er det lidt ligesom at stå på en, uh, uh, på, en på en badevægt eller en, ja, en gammeldags badevægt <laughs> uh, hvor uh, hvor det kan gå begge veje um, og uh, uh, og du skal tage en beslutning om hvilken retning du skal gå fremadrettet skal du skifte arbejde eller skal du blive der hvor du er nu skal du uh, uh, Jamen alt, hvad der omhandler din økonomi. Skal du måske omlægge din øh, din økonomi, så du køber mere økologisk? Det kan også være sådan. Øh, men der, der er nogle beslutninger, der skal tages omkring, øh, omkring din økonomi, som booster dig. Du har, øh, du har også fået myndernes knægt. Myndernes knægt, han er... Øh, han er på udflugt i det her tid. På, det her, på det her kort. Er han ude at lufte øh, hundene? Så måske du skal ud og lufte dine, dine dyr. Øh, men, øh, men det handler om at lufte dine idéer. Du skal gøre noget ved det. Altså, øh, man kan sige, at øh, i tiden op til maj måned, øh, har tyren haft mange tanker. Og maj måned bliver altså måneden, hvor tanker bliver til handling. Nu skal der produceres der skal gøres noget, der skal gøres noget aktivt, øh, og det kommer der til gode, det kommer der til gavn, øh, og du får en belønning ud af det. Så øh, og jeg ved ikke hvorfor jeg, altså øh, der vil altså også være nogen, der finder nogle, nogle gamle møbler frem i gemmerne, i den her forårsrengøringstid, øh, hvor øh, hvor der bliver solgt nogle møbler på øh, på aktion eller på krammermarkedet eller Øh, de sociale medier, øh, som, som kommer til at, at tjene dig mere, end du havde regnet med. Øh, ja, det var meget specifikt, men sådan er det jo nogle gange med mig. Og, øh, og så den sidste kort, du har fået, det er øh, Møndernes Dronning. Og Møndernes Dronning, hun... Hun er handlingskvinden. Hun går ind i forhandlingsarbejdet. Så der er altså, der er altså virkelig, der er virkelig fokus på dit arbejdsliv her i i maj måned og, og på på positiv på positiv udvikling der hvor der handles der spilles der men, men der tjenes også Øh, og, øh, og det giver dig smil på læben Så, så øh, ud over scenekanten kaster ud i de nye projekter Samarbejde Teamwork øh, og, og vitalitet er virkelig i førstedet for, for mig måned for tyren Så har du øh, fået to englekort Og det første du har fået Det er kortet Vær tålmodig Rom blev ikke bygget på en dag Ting tager tid Og det tager også tid med den proces som du er i Vær god ved dig selv og, øh, og tro på at du øh, du kan for du skal nok lykkes drøm og lad sjælen rejse så måske i virkeligheden at du skal finde ud af øh, hvornår hvor du går på ferie øh, fordi du trænger til øh, du trænger til en pause du trænger til noget noget ferie øh, og husk også den daglige meditation, for den er virkelig god for dig, også selvom om det bare er fem minutter, men du har godt af lige at trække stikket, og så lige sige ned med gardinet i 5 minutter. Så har du fået kortet awareness, og det handler altså om at være opmærksom Vær opmærksom på, hvad der sker omkring dig, særligt i forbindelse med forretningsøje med. Der er virkelig fokus på, på forretning for tyren her i, i maj måned. Og forretning, det er, det er arbejdsrelationer. Og lyt til din intuition. Stol på din mave fornemmeste. På, på det her luftstød, der kommer ned i, i din mave, eller der bliver visket i dit øre, eller den her den, her, den her fornemmelse af, jeg skal bare fortsætte, eller den her, ej, jeg, det her det føles bare helt forkert, jeg er nødt til at sætte bremsen i, lyt til den og handle på den, fordi den, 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 vil, virkelig, den vil virkelig hjælpe dig ud af nogle situationer her i maj måned. Kære, kære, kære tyer. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk måned. Tak fordi du så med. Smid, del, smid en kommentar, del eller like min, min video, hvis du har lyst til det. Øhm, og, og ellers så ses vi i næste måned til en ny læsning. Husk lige at trykke på abonnere ned i det lille hjørne, øh, for så får du en underretning hver eneste gang, at jeg uploader en video. Tak for dig. Hav det godt. Vi ses. Hej!